Hjertelig velkommen til anden episode af Religionsfagudvalgets adventspodcast 2025. Mit navn er Lukas Klint, og jeg vil de næste 3 søndage være jeres vært i denne podcast. I dag er det anden søndag i advent, og jeg har Mathias med i studiet. Mathias, vil du ikke introducere dig selv og lidt af det, du har med? Jo, jeg hedder Mathias. Jeg er fra 5. årgang, og jeg har den polske julemand med. Jeg har også taget vaniljekranse med, og jeg har taget Skovlyst øl nye nødebryg. Ja. Se, så er nogle par nødefyrs med os. Fantastisk. Og min far, han sagde jo altid til mig, Mathias, skal du høre lyden på jul? Så sagde jeg, ja, det vil jeg gerne. Så det han gjorde, det var nemlig. Så gjorde sådan. Ja, det er smukt. Det er julen i sin træenighed. Det er det altså. Det er Sønnen, det er Helligånden, det er Faderen. Fantastisk. Jamen, skål og lad os med på det. Jamen skål. Og velkommen til. Jo, tak. Okay. Ja. Ja, den skulle smage af valnødder og korn. Det synes jeg, den rammer godt. Helt bestemt. Ja. Altså sådan en tydelig valnødsmag. Det er virkelig lækker. Nå. På 5%. Ja. En klar anbefaling herfra. Ja. Helt sikkert. Nå, hvor lækkert. Jamen, Mathias, jeg har et par spørgsmål, som jeg godt kunne tænke mig at stille dig, i forhold til lidt om det her med julen, og måske dit forhold til julen, og hvad du forbinder med det. Ja. Er der sådan et juleeventyr, eller en julefilm, der har gjort stort indtryk på dig i dit liv? En julefilm? Ja, du må gerne være Die Hard, eller Jeg så Jul i Valhalla. Ja? Ja. Ah, det er altså også en virkelig god julehelender. Det er det, ja. Og mange af mine medstuderende på min egen årgang ved også godt, at jeg er meget nordisk mytologi interesseret, ja. Og viking interesseret generelt. Så det er jo bare et lille hjertebarn for mig. Ah, for fanden, det er i min optik også klart en af de bedste julehelender, der nogensinde er produceret i Danmark. Den og Absalons Hemmelighed, synes jeg bærer... ja, helt sikkert. De bærer virkelig hårdt. Ja, fedt. Og så også bare logisk sang omkring, hvad den er. Ja, den søde dufter hjemme bag. Ja. Ja, det er godt. Det er smukt. Hvilken rolle spiller fortællinger og myter i din, altså sådan i julestemningen for dig? Altså, er det noget, I har gjort derhjemme? Altså, er der blevet fortalt julehistorier i december, eller har det... Jamen, jeg synes, det stiller en stor rolle. Jeg kan selv lide at gå op i julen og juletraditioner, og også gerne nogen, der ikke er så kendte for danskerne. Ja, fedt. Og derhjemme, der havde vi altid det der med at lave risengrød og stille det op på loftet til nissen. Ja, fint. Bedstefar, der var fuld og klædt ud som julemand. Vi har gjort rigtig meget. Vi havde sådan en julemand til at hænge uden for vores hus, som var brændt på et tidspunkt og manglede et øje. Nå, og så, okay. Og så havde han så en sensor på, så når man kom tæt på den, så begyndte man bare at sige ho, ho, ho. Okay. Men den sensor dens lyd var brændt også lidt, så det var meget sådan en skinger ho, ho. Nå, ej, det lyder jo... Ja, så den kan man godt stadigvæk lidt meget... Nærmest sådan lidt Halloween-agtigt. Ja. Nå, okay. Ej, hvor vildt. Så jeg synes, det spiller en stor rolle. Ja, fedt. Ja. Også det her både med vintersolværv og det hele. Ja. Jamen, det er sjovt, du siger det. Det kommer vi også lidt ind på senere, eller i et senere afsnit. Det må vi jo se. Ja. Er der sådan en julehistorie, du synes er undervurderet? Eller en, du ikke synes, folk kender godt nok, eller nok mennesker har hørt om? Eller? Det er et godt spørgsmål. Måske den, du har med i dag? Ja, måske den, jeg har med i dag. Ja. Altså, jeg tror bare generelt, at vi skal fokusere lidt mindre på de danske, og fokusere lidt mere på de andre lande omkring os. Ja, fedt. Altså det finske, det norske, det svenske, Island. Ja, der er nogle. Og, altså, de har så mange spændende og utrolig sjove versioner af jul over hos dem. Ja, der er nogle ret vilde historier også rundt omkring. Ja. Nå, fedt. Ja, jeg elsker jo selv Krampus, fordi at de har det der Krampus-ræs hvert år. Ja. I Nordtyskland, hvor der bare løber 800 mennesker, der klæder som Krampus hen og tæver folk i løbet af byen. Ja, det lyder også crazy. Ja, men jeg tænker, at måske skal jeg det næste år. Jeg vil gerne prøve det, og lige finde ud af, om det kan noget. Ja, for fanden da. Ja. Det lyder mega fedt. Ja.
Nå, Mathias, du har taget en juletradition eller en julefortælling med i dag. Ja, jeg har taget den polske julefigur med. Ja, vil du ikke lige uddybe lidt, hvad drejer det sig om? Ja, men det drejer sig simpelthen om, at her, derovre har ligesom en juletradition, der går mere ind i det der, som England og Amerika også har. Det her caroling, hvor man går rundt til husstande og så synger alle de der la di da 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 di da da da. Ja, så Carol of the Bells, tror jeg. Carol of the Bells, ja. Så det er meget mere en figur, der gør sådan noget. Og han hedder Gwistor. Hvad siger du igen? Gwistor. Gwistor. Ja. Okay. Så det staves G-W-I-A-Z-D-O-R. Okay. Gwistor. Det lyder meget polsk. Ja. Fedt. Ja. Han er en gammel slavisk høstgud, som bærer på en lysende stjerne eller en lysende stav. Og man kan jo tro, det kan virke mærkeligt, at man dyrker en høstgud i december, men forklaringen er, at han kommer med vintersolværset varsel om, at lyset foråret og dermed muligheden for igen at høste vil komme tilbage igen. Ja. Ja, så man kan også godt sige, at det er sådan lidt en måde at være en anden version af Frej fra den nordiske mytologi. Ja, helt sikkert. Så også er høstguden, ikke? Ja. Gwistor er noget mere faretroende skikkelse end en gemytlig engelsk korsanger. Okay. Ja, ligesom alle andre, har jeg lyst til at sige, versioner af julemanden, ud over den danske. Det er altid så lidt mærkeligt, ikke? Han er et mærkeligt væsen, pakket ind i strå, træ og bark, og med klokker på. Så det larmer, når han kommer gående. Måske ikke helt så velpoleret en lydoplevelse som den, de angelsaksiske carol-sangere leverer. Nej, okay. Ja, over hvor fedt. amerikanske engelske, ja. Ja. Ligesom mange andre mystiske figurer kan Gwistor både straffe og belønne, alt efter om den enkelte har opført sig godt eller mindre godt. Han deler gaver ud til de artige børn og pisker de slemme med sit birkeris. Ja. Shit. Og det er jo det her birkeris, det gør jo igen mange gange. Ja, det gør. Det er både Krampus har birkeris, Svarte Pier. Ja, Svarte Pete. Svarte Pete, ja. Det vil også blive nævnt i en senere episode. Ja, har birkeris. Så birkeris er også meget en julet ting. Ja, det er. Og vi har jo faktisk mere birkeris til fastelavn. Ja, det er jo en typisk sådan fastelavns ting, vi forbinder det med herhjemme i hvert fald, ikke? Jo, men jeg tror simpelthen, det er fordi, vi ikke er... hvad skal man sige? Vi er ikke så ondsindet, at vi banker vores børn med grene. Til gengæld tæver vi en tynde med en kat i, men... Ja, det er rigtigt. Det kan godt være. Ja, det er sandt. Ja, vi har jo også ondskab andre steder. Det har vi helt bestemt. Ja. Okay, men er ham her simpelthen, altså er han deres version af julemanden? Eller altså kommer han også med gaver? Eller? Ja, det gør han. Han kommer og belønner dem med gaver, hvis de er værdartige. Okay, ja, fedt. Og så er han også oftest i følgeskab af tyren Turon. Okay. Han har simpelthen en tyr med. Han trækker rundt på noget kvæg. Ja, han trækker rundt på noget kvæg, som er en udmagret og træt buk eller okse, der symboliserer alle husdyr i hele verden. Okay. Ej, hvor sindssygt. Ja. Og så er det meget vigtigt, at man giver mad som gave til den sultne Turon, for ellers bliver det ikke forår. Den fortælling er selvfølgelig opstået for at understrege vigtigheden af, at man tager sig af sine dyr vinteren igennem. Klart. Okay, det er jo et ret godt budskab, ikke? At man ligesom lige skal huske at fodre forne og sådan over vinteren. Ja, det er rigtigt. Men nu til dags, der siger det så også, at der har tyrens kulinariske smag forandret sig. Okay. Nu til dags, så giver man mest bare vodka og cigaretter. Okay. Ja. Nej, hvor sindssygt. Det er også meget... det bliver lidt stereotypt det her, men også meget polsk, føler jeg. Også meget polsk, ja. Altså, jeg laver også noget historisk kampsport og reenactment, living history. Og der er jo også det her koncept med at køre en polsk morgenmad, og det er simpelthen et vodka-shot og en smøg til kaffen. Sure. Og det har vi lært af nogle polske fyre, som vi mødte på et vikingemarked i Sverige. Ja. Og i Danmark er det sådan, at vi har nogle regler om, når vi skal ud og dyrke den her kampsport, så må vi ikke have alkohol i blodet. Men når vi har besøg på lakkerne, det får de lov til. Det er sgu mere kultur ind, og ved du hvad, de kan sgu godt slås med en lille en i blodet, så det taler meget godt ind i deres kultur, ikke? Fuck, hvor sjovt. Okay. Det synes jeg er morsomt. Hvordan er du stødt på den her historie? Jamen, jeg tænkte, at nu havde jeg været over i Krakow,
Ja. Sidste år, sammen med mine medstuderende, der var på studietur. Ja. Så tænkte jeg, så var det meget interessant lige at tage fat i noget fra Polen. Ikke? Ja da, helt sikkert. Ja, for jeg vidste egentlig ikke så meget, udover hvad der sker i Krakow, hvad der egentlig er i Polen. Undtagen er selvfølgelig er meget raki, hvis du husker det hedder. Ja, altså det er egentlig ret sjovt, det her. Fordi altså, når vi kigger lidt ind i de her juletraditioner, så er der i særligt i Vesteuropa, er der sådan en tradition for, at vi gør det meget finpudset og rart og sødt og pænt. Ja. Men hvis vi går lidt tilbage også i den nordiske mytologi, der finder vi faktisk nogle lidt andre traditioner. Og der er nogen, der mener, at julemanden, altså som ikon allerede opstår langt før Sankt Nikolaus, som man jo tilskriver mange steder, at det er ligesom ham, der var den originale julemand. Ja. Den her helgen, der også delt gaver ud til børn og så videre. Men at i nordisk mytologi menes det, at Odin var en forfigur for julemanden. Fordi der er en tradition med, at man i Norden stillede en støvle ud omkring solværv, vintersolværv, som ligger den 21. december. For at Odin så ville komme og lægge gaver i din støvle. Og det er jo så blevet til, at man hænger en julesok over kaminen, som julemanden kommer og lægger gaver i. Så er der også det her med, at Odin havde jo mange, mange navne. Og et af dem, det var Jolnir. Og Jolnir, det betyder den, der beskytter julen. Og jul er jo en nordisk, en hedensk tradition. Ja. Så det var ligesom en af hans roller, det var at beskytte julen. Og så er der også der er sådan nogle små tilfælde, at for eksempel så Odin rider rundt på sin hest Sleipner. Den har 8 ben. Den originale julemandsfortælling har 8 rensdyr, der trækker hans kane. Nå, hvor det så der. Det har jeg tænkt over. Så er der senere kommet et mere, der hed Rudolf, og det er sådan lidt populærkultur. Men den originale julemandsfortælling er, at han havde 8 rensdyr. Ligesom at Odins hest havde 8 ben. Og der blev lagt gaver i en støvle, som nu er en sok. Ja. Altså, der er mange ting, som ligesom går igen i det her. Ja, det er et tilfælde, eller... Er det et tilfælde, eller var det nogle kristne, der skulle ændre en agenda? Det ved man ikke. Men, ja, eller det er i hvert fald sjovt at spekulere om. Og der har også været noget med, at ligesom ham her, den polske julemand, at hvis man ikke havde været et artigt barn, så fik man ikke nogen gaver. Eller man fik måske ikke pisk, men man fik i hvert fald ikke nogen gaver. Og så er der også det her med, at han lagde nødder og tørrede frugter i et bager til forskellige, altså til familierne. Og det mener man så måske kan være overgået til, at vi lægger nødder eller pebernødder i krammerhuse. Så flere af de her juletraditioner måske faktisk har spor langt tilbage i den hedenske tradition, som jo lugter meget mere af det, vi også møder hos slaverne. Så det er bare ret interessant, hvordan det er blevet sådan det her polerede billede af julemanden, som bare er helt perfekt, og en stor, tyk gammel mand, ikke? I stedet for den der lidt mere brutale julefortælling, der ellers findes andre steder. Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. Men det er jo også bare fordi, at samfundet ændrer sig hele tiden, og vi bliver uforstående over for nogle af de gamle traditioner, vi har. Ja. Men man kan så også sige, bliver en gammel, tyk mand med lang skæg, der godt kan lide, at børn sidder på hans lår, bliver han ikke også snart cancelled, eller? Jo, når man sælger den sådan, så gør han jo nok. Ja, det kan man godt forestille sig. Ho. Ja, no. Ja, fedt. Nå, Mathias, vi skal lige et smut ud i verden. Fordi jeg har kigget lidt på nogle lidt skøre juletraditioner, som findes rundt omkring i verden. Og nu vil jeg bare lige læse et par af dem op. Mathias har lige taget sig en vaniljekrans. De er virkelig tørre. De er meget tørre. Ja, så det er godt, vi har en god øl at skylle ned med. Nå, nu skal du bare høre. Den første, det er julekylling. For julen handler i rigtig mange lande om mad, men i Japan, der er den associeret med 3 kendte bogstaver. K, F, C. Japanerne flokkes om den amerikanske fastfoodkæde, KFC, for at spise noget, der hedder Kurisumasu ni wa Kentucky.
Jeg er ikke sikker på, jeg har sikkert slagtet den udtale, men det må I tage med min redaktør. Jeg tror, det er rigtigt. Det betyder Kentucky til jul. Og traditionen med, at man har spist den her frityrestegte julekylling, den stammer fra en marketingskampagne helt tilbage fra 1974, hvor man i Japan simpelthen har solgt det som, at det her det er det perfekte julemåltid. Fordi de ikke har helt samme traditionsbundne ting. Og det gør så, at KFC hvert år i Japan sætter nye salgsrekorder til jul. Så der hvert år der er flere og flere og flere, der ligesom begynder at gøre det her med simpelthen at spise KFC til juleaften. Så har vi julekævlen. Den er også lidt speciel, fordi de fleste steder, der kender vi juletræ. Men i Spanien, der har de noget, der hedder Dio de Nadal, som betyder julekævlen. Og det er et stykke træ, som man dekorerer med et ansigt eller laver små ben på. Den giver ikke kun gaver til familien. Den bliver fodret om natten og får ofte sit eget lille tæppe, som om det var en hund, der skulle ligge og putte sig. Men på juleaften sker der det, at de lægger julekævlen i brændeovnen, så familien kan stikke ild til den, og sidde og prikke til den med pinden, indtil den prutter gaver og slik ud til familien. Og derfor så har den hedder Dio de Nadal, men det bliver også kaldt Gaga-Dio, som betyder lortekævlen. Det synes jeg bare er ret interessant. Det er det der. Og så, ja, i Canada skal vi også lidt smutte til. Ja. For der er der simpelthen sådan, at der er også mange, der måske husker det her med, at man har skrevet et brev til julemanden, og så har ens forældre stået for at sende det afsted i citationstegn. Men faktisk så har han en helt ægte postadresse i Canada. Og hvis man skriver til ham inden den 16. december, så vil han svare tilbage. Du skal bare skrive dit brev til Santa Claus, North Pole, H0H0, OH0. Det er helt gratis. Der skal ikke bruges nogen frimærker, fordi julemanden han er simpelthen for sej. Så han kan bare... det bliver simpelthen... Ja, der er i hvert fald der er 30-35 lande, der er med på den her med, at hvis deres postvæsen får indleveret et kort eller et brev med den her adresse, så bliver det sendt til Canada kvitterfrit, og så kommer der sgu et svar fra julemanden. Det synes jeg bare er... Fantastisk. Det er sgu meget godt. Ja. Ja. Det er noget, man kan være enige om. Ja, det er jo lige det. Jeg tror faktisk, at... jeg ved ikke, om du kender serien 0 stjerner. Jo, det gør jeg. Jeg er ret sikker på, at de faktisk har været der på Canada og så set den der podcast. Og set postkassen? Ja. Nå, ej, hvor fedt. Og så er der bare sådan et lille hus ved siden af. Ja. Jeg ved ikke, om det er bare sådan en, en teenager, der har fået i gang med at tage sådan et spring year, der har fået lov til at sidde der, og så sidder han bare og... Det kan sagtens være, der bare skal sidde der og... 10 kroner i timen. Ja, shit, mand. Ja. Nå, jamen det var et lille kig ud i verden, hvor vi også kunne møde nogle andre lidt tossede juletraditioner. Og jeg tror simpelthen, det var det, vi nåede for i dag, Mathias. Jamen det kan vi sagtens sige. Ja. Så tusind tak for deltagelsen. Ja, og tak. vi ses næste uge. Det gør vi.